Yndlingsmusikken findes frem. Bachs doriske toccata. CD'en begynder sin lystige snoren i minianlægget, livlige toner strømmer ud af højtalerne, og den musikstuderende Johan Sivert Jensen begiver sig ud i køkkenet for at lave sig en varm kop kaffe. Ja, sådan som jeg ser det, så er musik en fuldtidsbeskæftigelse. 22 år, bosat i Hellerup, og om nogen dedikeret til musikken. Man kan godt se musik og kunst generelt som en form for narkotikum, altså narko. Så fordi man kan godt gå hen og blive nærmest afhængig af det. Og dagens kulturkanyle indeholder blandt andet Ole Brinds bestseller Året og Dagen, liturgisk håndbog, bind 2, langt væk fra MTV og The Voice. Johan har brug for ro og plads til fordybelse. Jeg spillede meget rytmisk musik i gymnasiet, men det er jo ikke nogen hemmelighed, at den rytmiske verden appellerer meget til laveste fællesnævner. Nogle gange har man den fornemmelse, at det handler mere om at drikke en masse øl og sælge en masse plader, end det egentlig handler om at lave noget god musik. Noderne er i sig selv smukke på en herlig korrekt måde, men alligevel formår Johan at omdanne blækklatterne til endnu smukkere musik. Når man så skal over og øve sig, så er det lidt ligesom at skulle over besøge en god kammerat, som man ikke har set i noget tid. Det er en meget personlig følelse. Man er i kontakt med instrumentet. Man er også i kontakt med sig selv, faktisk. Turen op ad de 42 trin i Dyssegårdskirkens tårn indbyder respekt, og de fleste når at tænke, sikke en lang tur. Noderne placeres, der registreres, svælden åbnes og afslører en perlerække af gode piber. Ja, nu sidder vi så her ved det, jeg kalder møgsvinet. Et år, jeg virkelig sætter stor pris på. Og så bliver de sorte noder forvandlet til den smukkeste musik, man kan forestille sig. Talentet kommer dog ikke fra fremmede, for Johans mor er nemlig også organist. Det er jo naturligvis lidt sjovt, at generationerne på den måde følger op på hinanden. Og naturligvis samtidig et enormt pres at skulle leve under. Presset fra ens ophav, der klart forventer store ting, resultater. Men det er ikke kun familiens store forventninger, Johan skal forholde sig til. Som kirkemusiker har han nemlig været nødt til at bide i det sure æble i flere omgange. Der er nogle ting, man simpelthen bliver nødt til at vælge fra. Helt sikkert, og det er altså venner, for eksempel. Og det er umiddelbart en uvant situation fra Johan, der i flere omgange har udgjort en bundsolid højre ving på drengemester i lokale fodboldklubber. Men ligheder er der også, for ligesom på fodboldbanen handler orgelspillet om at agere og reagere, blandt andet i forhold til præst og bedemand. Men hvad er egentlig det super fede ved orglet? Jeg bliver tit spurgt, hvad laver sådan en frisk fyr som dig på en orgelbænk? Burde du ikke lave noget sjovere? Men for mig at se, så er det et valg, man træffer. Om man vil tjene sig selv, eller om man vil tjene musikken. Og det tror jeg er med til at skabe et helt menneske i virkeligheden.